Velkommen til det her pressemøde, hvor vi samles fra formanden for Naalakkersuisut departement og departementet for sundhed, hvor vi har lovet at give en opdatering på de forskellige tiltag. Ved min side i dag står vores repræsentant fra Landslægeembedet, Bernard Norsen, og også Naalakkersuisut for Sundhed, Kirsten Finker. På dette pressemøde vil jeg uddybe nogle af de tiltag, der blev indført ved den seneste bekendtgørelse, og uddybe, hvorfor disse tiltag var nødvendige. Og også fortælle om behovet bag, hvorfor det har været nødvendigt at tage så drastiske tiltag. Samtidig vil jeg fortælle om status på kravet om vaccine ved indenrigsrejser i Grønland. Herefter vil Bernard informere om status på coronasituationen i Grønland. Til at starte med vil jeg gerne sige, at jeg er stolt. Jeg er stolt over, at borgerne i landet tager denne udfordring seriøst, og at vi løfter sammen og tager et fælles ansvar. Og det, at vi er nået så langt, og det, at vi har overholdt anbefalingerne, gør, at vi kan se, at vi er ved at bevæge os over i en positiv retning. Jeg er stolt over, at borgerne på den måde har været med til at tage deres ansvar til sig i samfundet. Hvorvidt de er blevet vaccineret eller ikke blevet vaccineret, så holder de sig fra hinanden, prøver at undgå forsamlinger. Og så er der også rigtig mange borgere, som har fået vaccinestikket eller ej, så har de fulgt anbefalingerne. Og det er på den måde, vi på nuværende tidspunkt har kunnet inddæmme og dæmme op over for smitten på bedst mulig måde. Det vil jeg gerne starte med at sige tak til befolkningen overfor. Udover vores individuelle rettigheder har vi også nogle rettigheder, hvor vi alle sammen har et ansvar for at løfte i fællesskab, og det skal vi være stolte over, uanset hvordan situationen står til her i landet. Til at starte med vil jeg fortælle om en udvikling i forhold til kravet om vaccine ved indenrigsrejser i Grønland. I den sidste tid, og siden der kom corona her til landet, så har samtlige partier, som har nydet deltagelse i Inatsisartut, de er blevet inddraget og arbejdet med de tiltag, som coronatiltag, som vi har indført. Og med hensyn til de restriktioner, der blev indført fra i mandag, så har det også været tilfældet, og det kommer også til at være de nye tiltag, som kommer i dag. I forhold til seneste pressemøde, så har vi sagt, at vi vil tage tiltag i forhold til, hvordan udviklingen går. Altså, at de her begrænsninger kunne lempes eller skærpes yderligere. Og når jeg så har sagt det, så vil jeg gerne starte med at sige, at en af de skridt, vi tog i mandags, det ser ud til, at vi nu kan lempe på det. Og der handler det om for eksempel forskellige offentlige transportmidler i bus, transport med skib og fly. Der skulle det ellers være sådan, at det skridt, vi tog, det var, at de restriktioner skulle gælde ind til slutningen af måneden. Men nu ser det ud til, at vi kan at de her restriktioner kun gælder til og med fredag. Og det er der blevet politisk enighed om. Og baggrunden for det er, at ud fra sådan som situationen ser ud nu, og det kommer Bernader også ind på, så ser det sådan ud, at med hensyn til smitten, og selvom vi selvfølgelig stadig skal være forsigtige og overvågende,
så er vi i en positiv udvikling, og det kan man godt se, og særligt ude på kysterne, når man tænker på smittespredningen. Så derfor, med hensyn til vaccinekravene, det her med, at hvis man ikke er blevet vaccineret, at man ikke kan stige ombord på de her offentlige transportmidler, de bliver ophævet natten til lørdag den her uge, og de ophører midnat fredag. De her andre gældende restriktioner, for eksempel med hensyn til forsamlingen, altså det, at man højst kan være 20, de bliver fortsat gældende. Og der bliver taget stilling til, om man skal bibeholde de her restriktioner indtil slutningen af måneden. Det tager man stilling til i næste uge. Og selvom vi laver de her lempelser, så vil vi stadig opfordre til, at vi alle sammen skal passe på og blive ved med at tage det her ansvar alvorligt, hvad enten vi er blevet vaccineret eller ikke vaccineret, hvad enten vi er i karantæne eller ej, så har vi alle sammen nødt til at fortsætte med at tage det her ansvar på os. Også for at bibeholde den her positive udvikling. Og vi vil også opfordre til, at befolkningen fra på lørdag, også selvom de ikke har fået vaccinen, og de skal ud og rejse, og hvis der så også er nogen, der har bestemt sig for at blive få vaccinen, når de, før de skal ud og rejse, så selvom der ikke er nu længere er krav om, at man skal være vaccineret, så vil det være bedst om muligt for at undgå corona, så er det bedst at have en eller anden form for bevis for, at man har fået vaccination eller på anden måde er beskyttet over for corona. Lige selvom det ser ud som om, at vi nu har ved at få kontrol over smittespredningen, så ved vi godt, at bare der sker det mindste, så kan der pludselig ske stor smittespredning i samfundet. Som jeg har sagt, så bliver det her krav om vaccination i forbindelse med brug af offentlige transportmidler, det ophører på fredag. Hvis du skal bruge et coronapas, eller hvis du skal bruge et vaccinationsattest, hvis du for eksempel skal rejse uden for Grønland, der er der for eksempel krav om, at hvis man vil deltage i forskellige arrangementer, så skal man have et bevis for, at man har fået coronavaccination, eller også skal man kunne bevise, at man er blevet testet negativ inden for den seneste tid. Så hvis du skal have sådan et coronapas, så vil vi gerne opfordre til, at du ansøger om det via sultlisvik.gl. Derved vil du kunne på forsiden se, at der er en god vejledning til, hvordan du kan hente det enten i papirform eller få dit bevis ind i CoronaPass-appen. Og vi ved også godt, at der er rigtig mange borgere, som ikke bruger særlig meget internet og apps. Så derfor vil vi gerne opfordre til, at her i den første tid, at hvis der er en i din nærhed, eller hvis der er en, du er der nær, som mangler hjælp, så spørg dem, om de har brug for hjælp, hvis de mangler hjælp til at få hjælp med de her apps osv. Og der har også været meget stort pres på corona-hotlinen, og det betyder, at det har også haft en indvirkning på de andre opgaver, som de skal løse. Så med hensyn til, hvis man skal have et coronapas, så vil det være en god måde at løse det på den måde, som beskrevet. Og også med hensyn til folk i sundhedsvæsenet, og med hensyn til at ringe til dem, så skal vi dem unødigt. Og så vil jeg også gerne afklare et punkt fra sidste pressemøde, hvor vi blandt andet kan se, at der er forskellige debatter, hvor der vi er nødt til at afklare nogle få punkter. Hvis du ikke er vaccineret, så kan du stadig godt rejse hjem, hvad enten du er rejst ud på ferie, eller du rejser inde i landet. Og
og det gælder også indtil den her, det her restriktion ophører på fredag. Der er ikke vaccinekrav til hjemrejser, og hvis du ikke er vaccineret og kommer hjem fra en indenrigsrejse, så skal du ikke, når du er kommet hjem, så behøver du ikke gå i hjemmekarantæne. Det er kun et krav, når man rejser fra Danmark til Grønland. Så der har været noget miskommunikation i den offentlige debat, og det kunne vi også have gjort bedre, det vil jeg gerne sige tydeligt. Så jeg vil gerne slå fast med hensyn til karantæne, altså hjemmekarantæne efter rejser i udlandet, det gælder kun, hvis man har været ude at rejse og ankommer fra Danmark eller andre lande. Og som jeg også har sagt, så bliver det her vaccinekrav ophævet fra natten til lørdag. Og vi vil gå over til mere normale tilstanden. Men når det så er sagt, så vil det her vaccinekrav, når man rejser ind i Grønland, ikke længere være gældende. Og til sidst vil jeg også gerne sige, under det seneste pressemøde, så vil jeg også gerne sige, selvfølgelig holder vi øje med de forskellige debatter, og også med hensyn til, og vi har også debatteret disse emner sammen med forskellige partier, og de her skridt, der er blevet taget, de er alle sammen på en eller anden måde, de har en juridisk hjemmel. I mandags for eksempel, så var det i forbindelse med de her restriktioner i forbindelse med rejser, så er det, blev det gjort ud fra epidemilovens paragraf 12a, hvor man fra Inatsisartuts side har mulighed for at lave smitte i samfundet. Så de her forskellige tiltag, det vil jeg gerne understrege, det er noget, der har hjemmel i Inatsisartut-lov, og det foregår altid med hjemmel i love. Der har været store tiltag, som har haft indvirkning på vores personlige friheder, siden vi er kommet ind i de her coronatider, og vi gør, hvad vi kan for at undgå at indskrænke disse rettigheder. Men når der sker smitte, så har myndighederne også et ansvar for at tage forskellige tiltag i brug ud fra forskellige sundhedsfaglige hensyn. Så alle de her, det er noget, der bliver arbejdet på i samarbejde med de forskellige partier og med udgang i lovene. Og det vil jeg gerne understrege, før vi går videre. Og nu med hensyn til de forskellige tiltag, og med hensyn til de forskellige bekendtgørelser, så vil Kirsten fremlægge. Værsgo, Kirsten. Tak. Start med at sige, og jeg vil også gerne starte med at sige tak, med hensyn til vores sundhedsvæsen og vores politi. Landet er meget, meget travlt. De har endda så travlt, at min departementschef er rejst sydpå, fordi vedkommende er uddannet som personale inden for sundhedsvæsenet, hvor vedkommende rejser til Sydgrønland for at vaccinere folk. Vi har simpelthen brug for alle de ressourcer, vi har, for at forebygge i forbindelse med arbejdet med at forebygge corona. Så folk har meget, meget travlt, og det er jeg meget, meget taknemmelig overfor. Med hensyn til den seneste variant af corona, den smitter ekstremt hurtigt. Den smitter meget hurtigere end tidligere varianter. På verdensplan har man beregnet, at kontakttallet på Delta-varianten er 6. Det betyder, at fra siden for halvandet år siden den her virus først kom til, eller registreret, så smitter den her virus 6 gange mere end den første virus, vi stiftede bekendtskab til med for snart halvandet år siden. Det betyder helt konkret,
at når en person bliver smittet med delta-varianten, smitten videre til 6 personer, og de 6 personer smitter 6 personer osv. De seneste meldinger på verdensplan viser også, at dem, der ikke er vaccineret, er dem, der fører smitten videre. På nuværende tidspunkt er der med hensyn til smittespredningen i Nuuk, det vil Banadok sige nogle ord om, det ser ellers ud til, at antallet af smittede er faldende, men vi er stadig i gang med undersøgelser, så selvom vi nu kommer med en udmelding om, at vi gerne vil lave nogle lettelser, så er der stadig behov for, at man passer på. Det er stadig vigtigt, at man følger anbefalingerne. Hvis du er syg, så skal du blive hjemme. Du skal ikke gå på arbejde. Du skal ikke ud at gå tur. Du skal ikke tage på besøg hos dine venner. Og hvis du er syg, eller hvis du er i tvivl, så kan du ringe til sundhedsvæsenet med hensyn til at få afklaret, om det er du er nødt til at blive testet. Og med hensyn til mundbind, så ser man stadig flere og flere mundbind, der ligger rundt omkring på jorden. Jeg vil gerne bede alle borgere om at smide mundbind i skraldespanden. Tak. Ja, tak til Naalakkersuisut for sundhed. Og nu vil jeg give ordet videre til Banadok, som vil fortælle om den aktuelle coronasituation her i landet. Tak. For det første vil jeg gerne fortælle lidt om, hvor mange mennesker, der er blevet smittet. Lige på nuværende tidspunkt, så er der 25, der er aktivt smittet med coronavirus. I de seneste par dage er der flere tilfælde, der er blevet raskmeldte. Alle de test, der blev modtaget i går og undersøgt, de har været negative. Og det gælder også de prøver, der er taget fra Gangnam-myot. Lige nu, i dag for lige lidt siden, så modtog vi et opkald fra Sisimiut, hvor en person på femtedagsdatoen efter indrejse, hvor vi fik at vide, at der er fundet et smittetilfælde, men vedkommende har været i karantæne, siden vedkommende ankom til landet, så der ser ikke nogen fare for smittespredning, siger det ud til. Med hensyn til status på vaccinationerne, så tilbydes der vaccination i samtlige byer. Og det er i opstartsfasen her i de næste kommende 2 uger, hvor det er alle i samtlige byer, der bliver tilbudt vaccinen. Og på corona.nun.gl kan man se, hvor og hvornår de her vaccinationer finder sted, og det man er i gang med at indtaste de her informationer på hjemmesiden lige nu. Fra Sundhedsstyrelsen i Danmark er det blevet meddelt, at gravide og ammende, de også nu tilbydes vaccination. Og på baggrund af det vil vi her i landet også begynde at tilbyde vaccination til gravide fra 4. måned. Og det gælder også ammende. Testcenteret i Nuuk, der er der rigtig mange mennesker, og vores erfaringer fra andre lande har vist, at vaccinationer ikke har nogen indvirkning på gravide og ammende, og de kan derfor virke som et tilbud til beskyttelse mod virus til gravide og ammende. På fredag i Nuuk, så vil der for de 16- og 17-årige bliver tilbudt en Pfizer-vaccine. Og fra næste uge vil man også i andre byer komme med lignende tilbud. Med hensyn til testcenteret i Nuuk, så har der i de seneste par dage har vi set, at der er en rigtig lang kø. Og når vi slår op i Facebook, så er det også næsten det eneste, man kan se. Og derfor er der kommet flere, der tager sig af undersøgelserne.
Og vi har også udvidet åbningstiderne. Lige nu indtil og med fredag, så har de åbent 14, og lørdag har den også åbent fra 10 til 14. Vi har meldt ud, at de forskellige steder i Nuuk, hvis man har været i de her forskellige steder, som vi har nævnt, om man mener, man har nogle symptomer på sygdom, eller hvis man ikke har fået vaccinen, hvis man er en del af den gruppe, så opfordrer vi til kraftigt til, at man bliver testet. Men hvis man har fået det andet stik og kun har været de her steder, som der er blevet nævnt, så er risikoen for at blive smittet meget, meget lav. Og derfor er det måske ikke nødvendigt, at man lader sig teste. Men hvis man ikke har fået vaccinen, så er det meget vigtigt, at man går hen og får sig testet, også selvom man ikke har symptomer. Og Kirsten har også sagt, at selv hvis man ikke har været nogen af de her steder, men hvis man føler sig småsyg eller har andre symptomer, så er det aldeles nødvendigt, at man går i karantæne, indtil man bliver testet, og det er først, når man får en negativ test, at man skal gå ud og begå sig i samfundet igen. Og det opfordrer vi på det kraftigste til, fordi vi ved godt, at de seneste smittetilfælde, der har de haft langvarige symptomer, og der har de også været ude blandt den almene befolkning, og det er der smittespredningen har sket. Tak. Tak til Benedrag. Lige nu vil jeg gerne slutte dette pressemøde af med kort at opsummere situationen og de gældende tiltag. Og de tiltag, som der bliver holdt fast i, og de tiltag, der ophører. Med hensyn til vaccinationskravet ved rejser, gælder kun til og med fredag. Den ophører fredag midnat. Det vil sige, de tiltag, som blev taget i brug i mandag, der har det nu vist sig, at vi kan lempe hurtigere, end vi det tidligere så ud til. Og med hensyn til de andre nuværende restriktioner, for eksempel med hensyn til, at der højst må være 20, der må forsamle sig, og også med hensyn til adgang til offentlige steder, der er der stadig krav om, at man skal bruge mundbind, og disse restriktioner er stadig gældende til og med 30. juli. Men som vi allerede har sagt, så ser udviklingen ud til rigtig retning i forhold til, hvordan det så ud med i mandags. Så der bliver taget løbende stilling til, om de her restriktioner, om der kan lempes for dem, eller om der skal skærpes for dem. Også, og der kommer det fuldstændig an på, hvordan udviklingen i smittespredning foregår. Så I skal regne med, at de her restriktioner med hensyn til forsamlinger, der vil vi komme med en udmelding i næste uge. Og til sidst vil jeg gerne sige, at med hensyn til vores individuelle ansvar, der er det, der beskytter os både individuelt og som samfund. Et ansvar i samfundet. Så lad os tage det her ansvar på os, og også med hensyn til den kamp, vi har stillet op over for smittespredningen i samfundet. Lad os stadig påtage os det her ansvar ved at undgå at komme hinanden for tæt. Fordi det har lige præcis vist sig, at corona spreder sig ved at man kommer i hinanden for tæt. Og så til sidst vil jeg gerne sige, at med hensyn til vores kamp imod corona, så bruger vi rigtig mange ressourcer på at undgå smitte. Også med hensyn til smitteopsporing, der bruges der rigtig, rigtig mange ressourcer. Det bliver mere og mere nødvendigt at tilføje flere ressourcer. Så med hensyn til at inddæmme corona, så er det ud fra den fælles ansvar, som vi har løftet,
så håber jeg, at vi fortsat kan blive ved med at arbejde sammen og bekæmpe corona på den måde, som vi indtil nu har lykkedes med at gøre, når corona er kommet til Grønland. Lad os holde fast i det. For på verdensplan kan vi godt se, at i andre lande, så er det de fleste lande, der i større eller mindre grad også er i kamp mod corona. Og den vigtigste tiltag og den vigtigste ressource er, at vi alle sammen tager vores ansvar for at forhindre, at der sker smittespredning med corona. Det var det, som vi gerne ville komme med fra Naalakkersuisut og fra landslægeembedet. Jensine har markeret, at hun har et spørgsmål, og så bliver det næste person. Jo, tak. Og tak for jeres oplysninger. Med hensyn til vaccinationerne, så vil jeg gerne spørge dig, Banadok. Ifølge planerne, så er dem, der har fået den første vaccine, altså der er det alle dem, der er over 18 år, der har fået tilbud om at få vaccine, og man er nu i gang med at vaccinere for anden gang. Hvornår bliver man færdig med de her vacciner? Hvad er tidshorisonten, som vi skal regne med? Måske kan jeg sige det på den måde, at med hensyn til, at så længe som der er nogen, der gerne vil have en vaccine, så vil det være muligt at få en vaccine. Men de her større mobiliserende tiltag, de vil måske blive mindre i takt med, at flere og flere får deres vaccine. Og når den restgruppe af ikke-vaccinerede bliver meget lille, så vil man muligvis på samme linje som andre vaccinationer, som tilbydes inden for sundhedsvæsenet, så kan man ringe ind og få bestilt en vaccine. Og jeg vil også gerne lige tilføje, det som man regner med på nuværende tidspunkt i forhold til tilbud om første vaccination og så dem, der er på vej til anden vaccine, der regner man med, at de ifølge planerne bliver færdige her i løbet af august. Men dem, der ikke har taget imod tilbuddet om vaccine, eller som har taget imod tilbuddet om vaccine på et senere tidspunkt, det vil som Banadar Sap løbende blive tilbudt vaccinen. For eksempel her, så vil 16- og 17-årige i Nuuk blive tilbudt vaccinen, og derefter er det ude på de forskellige steder på kysten, hvor det er alt efter de forskellige krav, der er til at opbevare vaccinerne, at man vil tilbyde vacciner, også med hensyn til gravide og ammende, hvor man nu er begyndt at kunne tilbyde vaccine. Så dermed vil man også kunne tilbyde vaccinen til flere mennesker. Jensine igen. Ja, og så med hensyn til det mere politiske. Du sagde, at partierne, som har et parti i Inatsisartut, det du sagde, at de alle sammen afstemmer med dem. Med hensyn til genåbningen, så ser det lige nu positivt ud, fordi vi alle sammen har været artige. Og det leder til, at situationen er under kontrol. Skal det så forstås sådan, at de her genåbningsplaner, at man begynder at følge dem igen? Og lige nu for eksempel, så er der på restaurationer og barer og sådan noget, så er der kun 20 personer, der må forsamles der. Hvorfor er det, man ikke ophæver de her krav om forsamlingsmæssige krav, også når man nu kan se, at vi har ved at have styr på situationen? Ja, som det første. Ud fra de vurderinger, der er blevet lavet, så har man fulgt den vurdering af den anbefaling, at der højst måtte forsamle 20 mennesker. Og ud fra de vurderinger, der er lige nu, så har man valgt ikke at ændre ved det. Men som sagt, så i starten af næste uge vil man tage stilling til i forhold til, hvordan smittespredningen ser ud, om der er mulighed for, at man kan slække på begrænsningerne. Fordi vi skal huske på, at indtil næste fredag, altså indtil 30. juli, så er forsamlingsbekendtgørelsen gældende. Og derudover, så vil jeg også gerne sige, at i forbindelse med genåbningen, så er det en plan, som alle partier lige netop blev færdige med og havde godkendt, hvor de her nyeste
coronatilfælde blev kendt, og hvor vi er kommet til den her situation. Så den her genåbningsplan, den er kommet lidt i stå på grund af vores nuværende situation, hvor vi, det er nødvendigt at inddæmme og forhindre yderligere smitte med corona. Men vi har en specifik plan, og jeg har også holdt møde med partiformændene i dag, hvor vi blev enige om den her plan, hvor det blev understreget, hvordan man har tænkt sig at køre fra i næste uge. Der blev vi under vores møde i dag enige om, at vi skulle understrege de her forskellige elementer af genåbningsplanen, som gælder indtil 31. december. Og den er der blandt partiformændene nu ellers blevet enighed om. Så er det Gassaduk. De seneste undersøgelser har vist, at der ikke er fundet nye smittetilfælde, og at der også nu er mere sundhedspersonale, der bliver sendt ud. Jensine sagde det også, men jeg vil også gerne lige sikre mig. Er vi helt sikre på, at smittespredningen er under kontrol? Og den her variant, der er tale om, er det Delta-varianten? Bernadette? Med hensyn til det, jeg vil tage det sidste spørgsmål først. Ud fra samtlige prøver, der er blevet taget, er blevet sendt til Danmark for at blive undersøgt. Og de her undersøgelser plejer at tage 2 uger, og det kan godt tage lidt længere tid. Så vi har endnu ikke fået svar på, om den her variant det er Delta-varianten eller ej. Men når der er sket smittespredning, som man har kunne se, der er sket på Danmarksflyveren, så, og den yderligere smitte, der er sket i Rarotok og Narsarsuaq og de andre steder, så regner vi med, at det er Delta-varianten, der er tale om. Og vi ved også godt, at de fleste af dem, der er smittet med corona i Danmark, de er smittet med Delta-varianten. Med hensyn til de her test i går, så har alle testsvarene ellers været negative, men det er ikke ensbetydende med, at vi er ude af risikozonen. Hvis man har været i nærkontakt med en, der er blevet smittet, så kan det tage op til 14 dage, før man kan mærke sygdomstegn. Men langt de fleste der kan man konstatere smitten ved testning på 7. dagen. Så vi kan nogenlunde sige, at vi er ved at være ude af risikozonen. Men de her nyeste smittetilfælde, som vi har fundet, der ved vi ikke, hvem de er blevet smittet af. Vi ved ikke, kender ikke smittekæden. Så man kan måske også godt sige, at her i byen, så kan det være, at der er smittetilfælde, hvor vi ikke kender til kender den syge person. Før vi har snakket med alle de nære kontakter til de her smittede, så kan vi ikke udelukke, at der ikke findes mere smittede. Men man kan sige, at det er en rigtig positiv, at alle testsvarene i går har været negative. Men alle de her nære kontakter, de bliver også først undersøgt på et senere tidspunkt. Jo, helt kort. Det er derfor, at forsamlingsbekendtgørelsen er begrænset til 20, og at man har holdt fast i den begrænsning. Det er fordi, at vi endnu ikke helt har overblik over, hvor stor smittespredningen er. Så det er derfor, vi ikke umiddelbart slækker på de her begrænsninger. Og det er også særligt med de her smittetilfælde i Rauter og de andre byer rundt på kysten, der ser det meget mere positivt ud, og vi føler os mere positive over for, at det ser ud til, at vi har en kontrolleret smittespredning. Og jeg mener også, så vidt jeg husker, så var det cirka 800 mennesker i går, hvor man ikke fandt smitte. Så det her lille skridt med hensyn til kun vaccinationskrav ved rejser, det er det tiltag, vi har kunnet lempe på. Men de her andre bekendtgørelser, de er fortsat gældende indtil næste fredag. Men fra næste uge vil vi kunne se på, hvorvidt der er bevæggrund for at slække på restriktionerne.
Gesetup. Og så til et helt andet. Kirsten sagde, at der var en, der var uddannet inden for sundhedsvæsenet, som tog ned til Sydgrønland for at deltage i vaccinationstiltagene. Tidligere har det været sådan, at man inden for sundhedsvæsenet har haft nogle nødberedskaber. Jeg tror, det var sidste år, at man i forbindelse med at bekæmpe corona, så har man været indstillet på at indkalde pensionerede sygeplejersker eller at tage indkalde studerende. Har man stadig de her planer? Ja, kort sagt ja. Vi har en liste med navne, som har meddelt, at de gerne vil hjælpe til, som ellers er pensionister, eller som måske ikke arbejder inden for sundhedsområdet, men som har en sundhedsfaglig uddannelse. Og det er vi selvfølgelig meget glade for, at de har tilbudt at hjælpe til. Ja, så er det Gazaluks sidste spørgsmål, fordi der er også nogle spørgsmål fra KNR. Selvom det er tilfældet, så er det med hensyn til vaccinationstiltagen og med hensyn til undersøgelser inden for sundhedsvæsenet, er I stadig hårdt presset, skal det forstås på den måde? Altså inden for sundhedsvæsenet, altså at der i forbindelse med undersøgelser og test, er I stadig hårdt presset, er I stadig bagud? Jeg er nødt til at sige, at allerede før corona kom til landet, så har vores sundhedsvæsen altid arbejdet på allerhøjeste tryk. Og efter corona er kommet til landet, så er det ud over det her almindelige hårde slid, at vi er nødt til at arbejde endnu hårdere. Også med hensyn til tests og vaccinationer, det kræver rigtig mange ressourcer. Og det er ud over den daglige varetagelseopgaver. Så det er noget de her opgaver, vi arbejder med, ud over de daglige arbejdsopgaver. Så helt kort sagt, så har corona udfordret os særligt på sundhedsområdet i snart 2 år. Der er nogle store opgaver, som der har været nødt til at blive løftet i sundhedsvæsenet, hvor der har været behov for, at også dem, der er uden for sundhedsvæsenet, har skulle kunne tilbyde at hjælpe til. Og det er også dem, der ellers befinder sig uden for sundhedsområdet, som har en sundhedsfaglig uddannelse, som nu er i gang med at hjælpe til med hensyn til forskellige vaccinationer og testninger. Kommunerne har også været med til at løfte en stor del af opgaven, særligt kommunen Rafelsom og Sorg, hvor de i forbindelse med vacciner eller de har bistået med at løfte vores rigtig mange test i forbindelse med smitte. Og så er det Marci. Ja, I beskriver jo selv, at det virker til, at der ikke er helt styr på situationen i Nuuk i forhold til smitten i nu, og at sundhedsvæsenet er sådan relativt presset stadigvæk. Hvorfor så ikke stadig stille krav om det her med, at man skal være vaccineret eller have en form for et coronapas, når man skal transportere sig på bar eller restaurant eller lignende, nu når der er så stor risiko for, at dem, der ikke er vaccineret, er dem, der også smitter? Jo, kort sagt, så er det ud fra det, vi kan se lige nu, så er der i de fleste steder, så er der blevet dæmmet op for smittespredningen, eller det ser ud til, at man nærmer sig en inddæmmelse af smittespredningen. Så det første skridt, vi har kunnet tage, det er at kunne lempe på de her
krav med hensyn til rejser i forbindelse vaccinationskrav i forbindelse med rejser, at vi har kunnet at vi har kunnet lempe på det, men det betyder ikke, og enhver lempelse betyder ikke, at der ude i samfundet med hensyn til smittespredning, eller hvordan siger man, at vi ikke skal hjælpe til med at kæmpe imod covid-19. Det er derfor, vi tydeligt ønsker fra samfundet, at selvom der sker de her lempelser, at hvis man har sygdomstegn, eller hvis man har været i nærkontakt med en, som enten er konstateret syg med corona, eller som har en lignende sygdomstegn, så ønsker vi virkelig, at folk undlader at rejse. Lige nu har man ordnet det sådan, at der er et samarbejde med Air Greenland inden for indrigsrejser, at der er mulighed for, at man udsætter indrigsrejser, eller at man kan få billetten refunderet, hvis man er blevet smittet, eller hvis man har tegn på sygdom. Så mens de her ting er gældende, så ser vi det som en overgangsform. Men så med hensyn til forsamlinger, så er det stadig sådan, at det højst er 20 mennesker, der kan forsamle sig ad gangen. Et opfølgende spørgsmål på det. Stadigvæk i Nuuk, der siger I selv, at der stadigvæk ikke er helt kontrol over situationen. Man kunne jo godt nøjes med at have de her restriktioner i hovedstaden, kunne jeg forestille mig. Hvorfor har man ikke valgt at gøre det, og så i forhold til det her med at have et pas? Altså det giver også noget tryghed, at man kan rejse afsted og vide, at det kun er folk, der har et coronapas, som sidder i flyet, i bussen, i båden, eller hvad det nu måtte være. Hvorfor ikke have det som en form for tryghed igen, nu når at dem, som ikke er vaccineret, er dem, der smitter? Eller dem, som ikke er testet negativt i hvert fald, som smitter? Ja, vurderingen er på nuværende tidspunkt. Vurderingen på nuværende tidspunkt har gjort, at vi kan tage det her skridt, og jeg kan sagtens forstå, at man ude i samfundet eller andre steder har brug for tryghed, at man ønsker tryghed. Men når det så er sagt, som vi allerede har sagt, så er man stadig i gang med at udrulle coronapassen til brug i Grønland. Der er rigtig mange, der ønsker at bruge coronapasset, og også efterspørge noget lignende, der kan bruges her i landet. Og det bliver der også arbejdet på, så det er også noget, vi arbejder hen imod. Og det er de her forskellige forberedende tiltag, man arbejder på, som også er medvirkende til, at man ikke kan lempe på forsamlingsbekendtgørelsen. Vi er også... Det her er også en udmelding om, at vi alle sammen er nødt til at tage et individuelt ansvar. Altså hvis man tror, man har sygdomstegn, så er det, fraråder vi på det stærkeste, at man rejser rundt i samfundet. Og myndighederne har for eksempel sammen med Air Greenland allerede nogle tiltag i tilbud i gang. Altså du kan enten udskyde din rejse, eller også kan du få refunderet din billet. Og det er også en måde at lave noget inddæmning på, og det gør vi, fordi vi stoler på, at folk kan finde ud af at gøre brug af de her tiltag. Bibi? Dem, der gerne vil have vaccination i Nuuk, man kan regne med, at der er flest i Nuuk, der gerne vil have tilbud. Vil man udvide åbningstiderne, eller vil man have flere dage, hvor der kan være vaccinering? Tak for dit spørgsmål. Ja. Vi ved alle sammen godt, at her i sidste uge, så var der rigtig mange, der ellers ventede på at få vaccine, men som var nødt til at tage hjem. Fordi der ikke var flere vacciner tilbage. Men nu har vi så sat flere dage til, også i de kommende uger, hvor man kan få mulighed for at få vaccinationen. Så det er ikke kun om torsdagen, man kan få vaccination, men i den nærmeste tid,
vil der også blive tilbudt vaccinationer på andre tidspunkter. Og det kan man se på corona.nyn.gl, altså hvornår der bliver tilbudt vaccinationer, og hvor det kommer til at foregå. Hvor mange vacciner er der tilbage? Du sagde, at der ikke var flere på et tidspunkt, og står vi i en farlig situation? De her vacciner, de er frosne, og derfor er der behov for, at man først tager nogen op af fryseren, så at sige. Og dem, vi tog op i torsdags, der havde vi ikke taget nok op. Men vi har nok vacciner. Vi løber ikke tør for vacciner. Men vi skal blot være opmærksom på, at vi er nødt til at tage flere vacciner op af køleren. Men så skal man også huske på, at de her vacciner, de kan ikke være uden for de her køle- og fryseelementer i længere tid ad gangen. Så man er også nødt til at være forsigtig på den måde, at man ikke tager for mange op. Men kort sagt, vi har nok vacciner til, at alle, der ønsker at blive vaccineret, kan få vaccinen. Ja, så er det nej. Jeg tænker på, her i Nuuk, så har der lige været smittespredning. Der er rigtig mange mennesker, der er gået i karantæne. Og det har medført, at der er rigtig mange, der har været nødt til at gå i karantæne, hvad enten det er nære kontakter, eller hvis der er nogen, hvis kollegaer har blevet smittet med corona. Men hvad så med familierne? Altså, jeg kan regne med, også ud fra det, jeg har hørt, så kan man ringe til corona-hotlinen, og så spørger de om, altså, hvornår kan jeg holde op med at være i karantæne, eller hvornår er der nogen, der kan forklare det helt tydeligt? Altså, hvis man prøver at finde ud af det på hjemmesiden corona.nyn.gl, hvis man prøver at finde informationerne, så står der noget om karantæner, når man rejser fra Danmark. Det er det eneste, der står om karantæne. Og så på den anden side, så står der også noget om nære pårørende. Men når det kommer til de her nære pårørende, altså, hvor går grænsen for deres karantæne? Det kan Banader svare på praktisk vis. Værsgo, Banader. Jo, jeg skal forsøge. Dem, der skal i karantæne, altså dem, der skal i hjemmekarantæne, det er dem, der er blevet smittet. Og så kontakter vi dem. Vi siger til dem, du er blevet smittet, du er konstateret smittet, og du skal gå i hjemmekarantæne fra nu af. Og så får de også en henvendelse fra politiet, hvor de prøver at finde ud af, i den her specifikke tid, mens du har været smitteaktiv, hvem har du så været i nær kontakt med? Og det er noget, der sker under coronasekretariatet, hvor dem, der undersøger de her forhold, undersøger de forhold. Og hvor så de navne, der er blevet nævnt fra den smittede, der ringer man de nære kontakter op og siger til dem, du har været i nær kontakt med en, der er konstateret smittet med corona, derfor skal du gå i karantæne, og på 7. dagen, der skal du blive testet, og hvis din test er negativt, så kan du gå ud. Den person, der bliver ringet op, den person skal gå i karantæne. Den persons familie og deres medarbejdere, de skal ikke nødvendigvis gå i karantæne, hvis de ikke har været i nærkontakt med den person, som har været i nærkontakt. Men hvis man på 5. dagen efter testen har fundet ud af, at den nærkontakt er blevet smittet, så skal vedkommendes nærkontakter også gå i karantæne. Altså i udgangspunktet skal nære kontakters familie og nærmeste omkreds ikke gå i karantæne. I udgangspunktet er det kun dem, der er blevet konstateret smittet, eller hvis man føler sig, eller hvis man føler, at man har sygdomstegn, så er det bedst at gå i karantæne, indtil man bliver undersøgt, og i hvert fald indtil man får en negativ prøve. Tak til Banader. Naja har et opfølgende spørgsmål, og så bliver det Jensine, og så skal vi prøve at
få lagt punktum på den her pressemeddelelse. Pressemøde. Kan I sige, at omkring om dem, de ansatte, der på frivillig basis, som har modtaget vaccine eller giver vaccine, kan I sige noget om, hvor mange de er? Det kan Kirsten måske svare på, eller også et banade op. Nej, jeg har ikke, men det er noget, man kan undersøge. Jo, der er tale om rigtig mange mennesker. Og vi får også løbende henvendelser fra borgerne, som spørger om og tilbyder forskellige måder at hjælpe på, og det er vi selvfølgelig meget taknemmelige over for, særligt i den her tid, og særligt i sommerferien, hvor mens folk er under ferie, så der har vi behov for så mange hjælpende hænder, som der kan være, og så er det Jensine. Jo, tak. Med hensyn til ro, altså forholdene ændrer sig fra dag til dag, og rigtig mange, man kan mærke, at der er rigtig mange mennesker, der har behov for, at man får sådan nogle løbende oplysninger, og så at man også derudover får noget beroligelse. For eksempel, nu er det sådan, at dem, der, blandt dem, der er blevet vaccineret, og dem, der ikke er blevet vaccineret, der er der noget konflikt, og hvor der endda kan være opstå noget stærk konflikt, når de mødes i forskellige fora. Hvordan kan man gå videre? Hvordan kan man gå samlet? Hvad har man tænkt sig fra Naalakkersuisuts side at gøre med hensyn til, hvad kan I tilbyde borgerne med hensyn til noget sindsro i forhold til dem, der er blevet vaccineret, og dem, der ikke er blevet vaccineret? Altså så de alle sammen kan finde ud af det sammen, fordi det lader til at være nødvendigt. Og så vil jeg også gerne stille til spørgsmål til Banedra. Med hensyn til dem, der er blevet vaccineret, og dem, der ikke er blevet vaccineret, kan du tydeliggøre forskellen mellem de her to grupper? Årsagerne til, så vidt jeg kan se, det er, at der er nogen, der siger, at dem, der er blevet vaccineret, kan smitte lige så godt som andre, der bliver smittet. Kan du forklare nærmere om det med hensyn til forskellen mellem smittet eller vaccineret og ikke vaccineret? Hvis vi starter med Banader, så slutter jeg af. Banader, værsgo. Jo, tak. Det er et meget vigtigt spørgsmål, du stiller. På verdensplan kan vi se, at dem, der er blevet vaccineret, at de er i mindre risiko for at blive smittet med coronavirus. Men så ved vi også, at den her vaccine, den ikke dækker 100%. Jeg kan måske komme med det eksempel, at p-piller for eksempel, de beskytter ikke 100%. Så derfor kan man godt blive gravid, selvom man spiser p-piller. Det er det samme med den her coronavaccine. Den beskytter ikke 100%. Og det kan være, at du bliver smittet, selvom du får vaccinen. Men den her vaccine gør, at din krops egne forsvarsmekanismer bliver forberedt på at modarbejde den her virus. Så hvis virusen kommer ind i din krop, så kan virusen ikke formere sig lige så godt, fordi din krop har nogle forsvarsmekanismer klar. Men så på den modsatte side, hvis du ikke har fået en vaccine, og du møder en person, der er blevet smittet, så er det meget sandsynligt, at man kan blive smittet. Fordi ens krop ikke har de nødvendige forsvarsmekanismer og ikke kan genkende den her virus, og derfor ikke er i stand til at handle hurtigt. En person, der har fået vaccinen, hvis den person bliver smittet, og så er i kontakt med en anden, der også er blevet færdig vaccineret, der er der ikke særlig stor risiko for, at smitten bliver spredt. Men det kan selvfølgelig stadig ske, fordi at de her vacciner ikke dækker 100%. Men den anden person, der bliver smittet, som også er færdig vaccineret, oplever ikke svære symptomer.
det, som vi har kunne se indtil videre, altså at det der, den her smittespredning, der startede i Danmarksflyveren, og som også har tilknytning til det her rockshow, der kan man se, at dem, at blandt dem, der var vaccineret, så er det særligt få af dem, der er blevet smittet. Og der leder det til, at der kun er en af dem, der er blevet færdigvaccineret, som har smittet videre. Der er rigtig også mange, der kun har fået det første stik, og de er blevet lidt mindre syge. Men dem, der slet ikke er blevet vaccineret, det er så dem, der udgør størstedelen af dem, der er blevet smittet, og det er så også dem, der smitter flest videre. Så dermed kan vi se, at vi kan se med vores egne øjne, at de her vacciner er til gavn. Jeg håber, det er forståeligt, sådan som jeg har forklaret det. Jo, og det er også meget vigtigt, det andet spørgsmål. I forbindelse med vores kamp mod corona som samfund, så er splittelse noget af det mest farlige, der kan findes. Som jeg tidligere har sagt, så det allervigtigste, det er, at vi som samfund, for at beskytte vores individuelle rettigheder, at vi står sammen som et folk og løfter vores ansvar. Eller også, at vi i det mindste stiller os selv ansvarlige. Og det er vores allervigtigste redskab for at bekæmpe corona, fordi vi har nok beviser på, at hvis vi passer på med ikke at komme for hinanden nær og følger de sundhedsfaglige anbefalinger, så er det den bedste måde, man kan gøre for at undgå, at der sker smittespredning. Det er allerede bevist på verdensplan. Så når der sker stor smittespredning, så er det kutume i forskellige lande, og det er også det samme tilfælde i Grønland, så sker det, at der sker begrænsninger på, hvor mange folk, der har lov til at forsamle sig ad gangen. Og det er et nødvendigt skridt for at inddæmme smitten. Så fra Naalakkersuisuts side vil vi samle os så vidt muligt, som vi kan, med så godt bagland som muligt. Så vil vi i forbindelse med vores bekæmpelse af corona, fordi jeg har selv været i opposition, og nu som formand, så arbejder jeg sammen med oppositionen og partilederne, hvor vi arbejder sammen, og det finder jeg, at det er noget, jeg altid har synes har været meget vigtigt, og ja, det er også noget, jeg kan forstå blandt partierne, at det er noget, der er vigtigt. Vi skal ikke splittes på grund af en sygdom, som vi alle sammen prøver at bekæmpe. Fordi vi ved alle sammen, at det kan have en rigtig stor virkning på samfundet, den her virus, og det er allerede blevet bevist på forskellige måder. Og jeg vil sige igen, at vi vil som Naalakkersuisut gøre vores vigtigste for at sikre rammerne for, at vi på bedst mulig vis kan beskytte individerne her i samfundet. Og at vi alle sammen arbejder på bedst mulig vis og bruger vores ressourcer på at bekæmpe samfundet. Og det er sundt, og det er ikke godt, hvis vi bekæmper hinanden i forbindelse med, at vi prøver at bekæmpe den her virus. Vi har alle sammen, hvad enten vi har bestemt os for ikke at blive vaccineret, eller hvad ved vi har fået vores, så er det største ansvar, vi har her i samfundet, det er at stå sammen for at kæmpe imod den her virus. Når vi står sammen, så kan vi overkomme selv de sværeste modstandere, det ved vi godt. Og vi har også en stor fælles styrke. Så det vigtigste, som jeg kan se det i mit politiske arbejde, det er, at vi arbejder videre med de forskellige tiltag og de muligheder, der er i det. Men det er ikke nok kun med det. Som samfund nødt til at arbejde sammen for det her mål. Hvis vi begynder at splittes, så vil det have indflydelse, en negativ indflydelse på arbejdet med det her med at bekæmpe corona. Det er jo så det, vi gerne vil komme ind med på det her pressemøde. Hvis det bliver nødvendigt med flere skærpelser eller videre, så regner vi først med, at der kommer pressemøde igen i løbet af næste uge.
men man kan løbende holde sig orienteret på forskellige hjemmesider, også på Naalakkersuisuts hjemmeside og i medierne, og også på corona.nu.gl. Og det er der, der løbende kommer til at ske opdateringer med hensyn til status på smittespredningen, og også med hensyn til tilbud om vacciner og andre tiltag. Hvis der skulle ske noget, hvor vi er nødt til at lave nogle andre tiltag, så skal I regne med, at der kommer et nyt pressemøde. Lad os alle sammen ende dagen godt, og lad os alle sammen kæmpe sammen og arbejde sammen for at slå den her corona ned. Lad os stole på hinanden igen. Og bruge vores kræfter fælles på at bekæmpe den her sygdom. Det er fuldstændig nødvendigt, at vi står sammen. I må have en god dag.